her. Det er den mest vanvittige weekend league, jeg har spillet i hele mit liv. Det kommer til at se det mest absurde comebacks og vanvittige kampe. Så mit råd til jer, det er hent noget skyr, en kan hyldeblomst saftevand, smæk den her video op på TV'et, læn jer tilbage, gør dig klar. Det her, det er Mission 20-0. Hvad er det her for et hold i første kamp? Det kan godt irritere mig lidt ind i hjernen, det her. Men han er heldigvis ikke god, han har meget godt hold. Nej! Der brænder han! Nice! Hvordan den mand kan være så vild i min stats? Altså, mit forsvar, det sutter der godt nok. Du scorer ikke. Der. To A-blocks. Ej, okay, Kips! Det kunne være godt, hvis vi tager første kamp. Det ville godt nok være demotiverende. Please ikke tage første kamp længere. Please ikke. Nej, lad nu være med at hætte den ud, skat. Tak, Jarlo. Jarlo, du er så varm, skat. Første kamp var en lille bitte smule sovset, men vi skal også lige i gang, ikke også? Løb herind i. Guld. Det gik skide godt i kamp 2, indtil min controller selvfølgelig besluttede sig for at løbe tør midt i kampen. Det blev afbrudt i sekundet. Jeg skriver, hvor er min oplader? Hvor fanden er min oplader? Jeg tager den anden controller. Den er heller ikke strøm. Hvor er min oplader? Så er vi tilbage, chat. Men der skal mere end en død controller til at ødelægge Dingo Fars 20-0 drøm. Woo! Grøn! Magic! Der er ikke noget, der er skridt, jeg skal. Er det virkelig godt? Dingo, du så varm, varm. Du smadrer alt, du ser. Så er det noget. Fuck! Der. Imellem der. On time! Okay. Målmand, hvor du ringer. Målmand! Du kan ikke blame mig for det der. Det er fucking Dembélé ude på feltet. Min målmand var simpelthen gået på tidlig juleferie, så er han i blevet til at steppe op endnu en gang. Den kan jeg simpelthen her. Gør bedst bare heldig. Lad hende sidde i studiet lidt om mad, hun er så heldig. Pige, lad nu være med at være så anspændt. Skud til Hans Undersang. Et hurtigt lille træner rage quit, og så rendte Dingo Far sgu ind i problemer igen. Ej, nu stopper det! Det her spil er så oppe bakke, at man tror seriøst, det er løgn. Det hedder burde hedde FIFA. AI f***ing blok. Det var helt sygt, hvor mange AI-bloks der er. For helvede! IS bedste opfindelse til dato må simpelthen være AI-blocks. Vi kan ikke tabe dig, men det kan vi ikke. Vi kan bare skyde med Annie. Det er ikke svært, det er ind og plukke med Annie. Kom nu, gå, nu er vi sure, nu går vi amok. Skal jeg bare skyde der? Gør Rex, gør Rex, gør Rex, gør Rex. Der er simpelthen ikke offside. Jeg tænker, at vi kan komme til at tabe til en, der er så fucking ringe. Og bum, så var vi bagud igen med kun 15 minutter tilbage. Jeg kan ikke tabe til ham her.
Hold da peberkværn. En afslutning. Og hvis du kan lide, at du sidder og ser lige nu, hvorfor så ikke subscribe til kanalen? Vi er rigtig, rigtig tæt på at nå vores mål med de 30.000 inden nytår. Tryk på klokken, og så misser I aldrig en dingofar-video. Og med 13 kampe tilbage, beslutter jeg mig simpelthen for at spille resten søndag aften. Lad os smadre, cruise, gå amok. Hvad er det her for et hold? Gul. Det brænder han i. Det må man ikke, det må man ikke. Bam, sagde det. Gul. Ja, så, altså, vi er varme nu, chat. Vi er fucking varme nu. Kom nu. I feel it in my veins today. Ej. Ej, yeah, man. Følger mod ham her og IA. Godt gønne, det bliver svært. Vi er altså 11 mod 12, det her. Men Ernie, han er så stor, at han fylder fra 4. 11 plus 4, det er 15. Mod 12, 3 i overskud. Ja, man. EA! Det er fucking 2 mål nu, hvad jeg kan gøre noget. Intet kan jeg stille op. 4 mål for Ernie. 4 mål for Ernie. Fem mål er han i en kamp. Fem mål er han i en kamp. Ej, hvor er han god, er han i. Han skal bruges som opspilstation. Det er en babs. Med den store kanon. Vilde bidon, brudte bidon. Mmm. Marquinhos. Yeah. Ej, hvor er han dejlig. Nej, nej, nej. Han sparer tid. I fatter ikke, hvor dejligt det der er. Med bare lige en sejr. Sådan her. Fuck, det er lækkert. At det er virkelig, virkelig lækkert, det der. Vi cruisede videre, og med weekendens første free win, var det ugodligt, at EA skulle gøre det sværere for os. Guld! Jeg har et vanvittigt hold, Markus. Hør! Hvad laver du? Det er en dårlig feeling af den her kamp. Rigtig dårlig feeling. Og der kommer der en af grundene til, at dårlig feeling, fordi han bare lukker røvhullet, og så slår han bare en bold ind, uden at han ved, hvad han egentlig laver. De står bare på den næse i feltet, mand. Jeg har sagt det. Det er en dårlig feeling, han kom. Løb! Tag bolden! Tag bolden, mand! Nej. Jeg kan ikke tabe til ham, at han er så elendig. Kom nu, chat, man. Go! Lasso, basso. Løb! Løb tilbage! Løb den anden vej igen! Tilbage! Og det er den egyptiske gud, der bare kan løbe ud. Mumiemanden, der bare... Efter 16 minutter af EA's pis. Vi er 12-0 nu. 8 tilbage. Har vi brug for et lille break. Eller skal vi bestille sådan pizza-brød med en masse kylling i? Og sådan noget. Det er faktisk fucking lækkert. Det tror jeg faktisk, det vi gør. Ja. Pizza med kylling, chili mayo. Så skal vi ekstra kylling i. Og det bliver 80 kroner for levering. That's a lot of damage. Det koster 150 i alt, og så levering. 80 kroner. Det kan vi ikke tage os af. Vi skal have sådan en anden. Det smager så fucking godt. Og efter protesten mod min jyske rødder, vi frivilligt betale 80 kroner for levering. Var det kun passende, en sulten dingofar skulle møde en psykopat i næste kamp. Jeg drømmer mere rundt. Den scorer han på. Hvad fanden er det? Er han i dit fede læs? Jeg vil have en skyde med foden. Hvad sker der? Ej. 4-0-25. What the fuck sker der? Skyd! Are you kidding me?
Are you kidding me? Ej. Kom nu, Chad. James Blunt, kom med dit fløde musik. Og det resulterer i, at han heldigvis var mig. Kom nu, Bobs! Vi fortsætter sådan her, fortsætter sådan her. Kom nu, Bobs! Kom nu! En mere! En syg redning. Pause. Ernie, din fede skaldede nar. Hvad er det, du laver på CB? Jeg ikke flere udskiftninger. Vi må bare køre holdpres. Hvad er det for en aflevering? Men det er det, når man har kørt pres en helt kamp, chat. Og det sidste, så bliver de f***ing trætte. God chat, for hjertet er jeg jo vanvittig. Bagud 4-0, så laver jeg det der stunt. Kom nu, chat! Åh, det tæpper. Det er comeback of the century, det her. Og jeg må ikke tabe mig, jeg må ikke tabe mig. Kom, du spiller for æren dit. Nej, Pille, det er det gode men. Denied. Ernie! Denied. Jeg rykker målet med en kort! Og det går du rykket. Det er straffe! Det skal ud i straffe! At Ernie brænder den der en centimeter fra mål, det fatter jeg simpelthen ikke, man kan. Ja! Jeg er så god på straffe, og det mener jeg. Jeg er så god på straffe, fordi jeg er så god mentalt herovre. Og man skyder aldrig samme gang to i midten. Skyder man til venstre nu. Syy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 y
4-2, 4-3, 4-4 her. Efter det mest absurde comeback, jeg nogensinde har lavet i FUTCHAMPS historie, var maden endelig kommet. Og det er så f***ing lækkert, det her mad. Det dufter godt. Er du lige ved at bruge det her? Sweet potato er det bedste i hele verden. Altså, jeg kunne spise 5 kilo om dagen. Det er f***ing lækkert, sweet potato. Ved genopladte batterier var det tid til at gøre arbejdet færdigt. Kom nu, Ningo! 7 kampe mere, så er det 20-0. Det er ikke svært end det der, Ningo. Tålmodighed, lækkerhed, ding passes, rundt knappen. Det hænger ikke rigtig sammen. F. Okay, den greener han stående. To simpelthen. Der, ind til R9. Ikke så meget fis, bare spis. Hvordan takler han ikke der? Forlænget. Der burde vi ikke tabe til ham her. Nej, det burde vi ikke. Men... Har jeg ikke vundet? Der har jeg vundet! Jeg troede, jeg havde vundet! Kæft, en weekend league, vi vil gå igennem chat. Som mange allerede ved derude, så har Dingo fra her en clipskanal. Clipskanalen går ud på, at vi samler de mest ikoniske clips af min YouTube-historie. Så mixer vi det med nogle clips, som der ikke er blevet set før. Nogle videoer, jeg ikke har valgt at lægge ud. Så hvis I ikke vil gå glip af en masse ikoniske clips og nogle clips, der aldrig er set før, subscribe til den kanal. Det vil sætte rigtig, rigtig stor pris på. Ej, hvor det lækkert er, Annie. Endelig laver du noget, altså noget mumset. Du viser, at du er mere end bare en lille buks. Woo! Messi. Messi!
Jeg behøver ikke sige andet end det er simpelthen bare et flot mål. Det eneste jeg behøver sige der, det er bare, det er flot mål. Det er flot mål. Og det resulterer i et rage quit. Situationen er den, vi kan jo egentlig bare gå ud af alle fire kampe, så får vi det samme reward som 20-0. Men vi skal vel have 20-0. Vi går vel efter 20-0. Med 16 wins garanteret havde IA i hvert fald ikke tænkt sig, at vi skulle gå nemt til de 20-0. Åh nej, nu får vi ikke 20-0. Hvor er det klamt mål? Det er en dårlig straffe. Jeg har allermest lyst til bare at smadre mit f***ing tv lige nu. Hvad laver han? Han glitcher. Han glitcher lige nu. Han er glitcher! Jeg kan ikke lave noget mere. Og selvfølgelig blok. Åh, det spil her. Kom nu! Kom nu, chatman! Det er så klogt lavet. Åh, det var heldigt. Eller dejligt, han ikke scorede der. Åh, det bliver reddet af gong-gongen også. Altså, vi får ikke nogen nemme kampe. R9! Godt nok på tide, R9. De skaldede, søde tablet. Det er så klogt lavet. Så. Brønder jeg her, så lover jeg, så slukker jeg betting. Jeg ramte gul. Overvej, hvis den havde skudt over med rød eller andet. Det kunne du være så varm. To kampe tilbage, så får vi til 20 nu. Og med kun to kampe tilbage, vil det så ikke være passende, at vi kaster det hele på gulvet endnu en gang? Ja, I'll take it. Det er fint hold, det er fint hold, men det er ikke vanvittigt hold. Kom nu, Deku! Gotta keep on moving, no matter how hard it gets. Yeah, better move out the way, cause I'm coming with hard. Hvordan filen de bilen? Kunne han lige lave sådan en aflevering der? Kom nu, keeper! Keeper! Det var dig! Hvorfor det altid skal smide alt væk hver evig eneste gang? Og den brænder, R9! Men så vi alle sammen ved efterhånden, så er Dingo far den nye Klotsberg. Tak for en gang skyld, mand! Tak, IA! Eller ikke tak, IA. Tak til mig selv. Altså, jeg er jo åbenbart comeback guden, og der drøber vand ved siden af mig lige nu. Mega meget vand ned fra bordet, ned på gulvet, fordi jeg smadrer min hånd ned på bordet igen. Det er så læst. Det er jo alle afleveringer er læst, så det giver mening, han brænder. Vi har godt nok fået lavet nogle comebacks i den weekend her. Der er en lille Messi. Selvfølgelig Salah, der ligger herovre, det er godt set, Dingo, mand. Mordet, Hamid. Egyptermanden Salah. Hvad skat, du er så varm. Vi går bagud 3 i denne kamp. Altså, jeg er comeback gud. 19-0 til at sidste kamp. Jeg møder kun psykopater. Goal! Goal, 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 goal. Grebet ud. Det har jeg aldrig nogensinde set før på den måde. Grebet ud er 9. Der var 2-0 til Biff underscore Dingo. Det er vores, og han bottler nu. Perfekt timet, Dingo, mand! Det værste er, han hænder til storebror, og så bliver en psykopat. Får et heldigt mål til 3-1. Jeg bliver nervøs. 3-2, 3-3, taber straffe. Det må ikke ske. Time waste, lang angreb. Jeg skal bare være klar nu. Tusind tak, Donnarumma. Vanvittig redning. Han har hentet storebror. Han kan alle tricksene nu. Det har jeg synes været den vildeste weekendlig nogensinde nærmest. Jeg var bagud 4-0 i en kamp. Vinder til 4-4, vinder straffe. Jeg var bagud 3-1. Jeg var bagud 2-0. Alt er gået galt. 20-0, chat! 0-0.
så er jeg vel professionel, er ikke det? Så er man, man er vel professionel fysiker om 20-0. Vi gjorde det, chat! Vi fik 20-0. Hvor er det lækkert. Og det er det, vi får. Rent skrald. Rent skrald. Første reward. Bastoni. Henderson. Endnu mere lort. Jovic. 3 lort. Fedt. 105 score pakken, den her. Kom op. 3, 2, 1. Please, giv mig noget for at ramme 20-0. Okay, okay. Schultz, det er ikke okay. Ej, noget lort. Det er jo kæmpe ged, det her. På over, hvad det? Vi går 20-0, vinder alle 20 kampe, sveder blod. Vi får 40k, 3 udulige player picks og 2 informpakker, hvor der lige nu er Timos The Week udgivet, hvor den bedste går for 50k. Så giv I en hånd. Det er pisse fedt, det er at den bliver belønnet. Efter den vildeste weekend i meget lang tid, og det mest skrællede reward, så lavede vi en mid-icon pack for at få den perfekte afslutning på den mest perfekte weekend. Sweet potato herover. Først et venstre klask, sweet potato, højre klask, pandeklask, ved det halvt over, Sobe. Nu! Det har været en fantastisk dag indtil videre. Den sluttede af forfærdeligt. Jeg går i seng, chat. Jeg går i seng. Jeg gider ikke mere. Det der, det er sindssygt at kigge på. My love's like a black cold sun, so bright when it burns, so dark when it's done. So hard to relate to bone when I find myself tripping.